velkommen til den her video. I dag jeg skal lave muffins. Så ja, og det vil jeg selvfølgelig filme på af. Det er lang tid siden jeg lavede nogle videoer, så vi går bare i gang. Så I kan ikke se. Så det første er, at jeg skal lige proppe to æg i den her, eller i sko. Så nu er der kommet æg i, hvis man overhovedet ikke kan se det, men det kan man ikke. Og så skal der så noget sukker i. En hel og en halv af dem her. Så det gør jeg også bare lige. Jeg er seriøst ikke, om jeg gør det rigtigt, men... Det kommer til at tage lang tid. Godt nok meget sukker, siger jeg bare. Og så en halv af dem. Ej, det kan jeg ikke. Det tager ikke så langt. Gubber jeg det? Præcis. Og så smeltet smør, tror jeg. Ja, smeltet smør. Nu der er gået lidt tid, hvor det her smør det smeltet. Og så skal det vel også bare op i. Ah. Så skal der en deciliter. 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 Havregryn. Jeg kommer godt nok til at være meget, der skal røres rundt. Og røres rundt. Og 100 gram mel. 600. Altså, man kan jo overhovedet ikke, når der står sådan her. Og 1 teske bagpulver, så det går lige overhenter. Så har jeg lige fundet en teske. Ikke en spiske. Men så står der kanel, men... Ej, det kan jeg ikke stå. Skal der blandet kanel? Det håber jeg da. Der er lidt dårligt lys, men jeg har lige kommet til at slette det der klip, hvor jeg propper kanel i. Men... Jeg sidder lige og reagerer, men nu siger jeg bare, at der kommer også kanel i. Jeg står også, jeg lige skulle rette rundt med sådan en mixer, så det har jeg lige gjort. Og nu skal jeg rive 2 æbler med sådan en rive ting. Halløj. Brykkede jeg lidt, så man ikke så meget kan se mig, men ja. Ja. Så jeg tænkte, at jeg bare skulle bruge den her side. Og de er skyllede, de er fugtige i hvert fald. Og så er de nok også skyllede. Så... Det keder jeg ikke. Måske skal det... Det hjælper overhovedet ikke. Jeg prøver at finde ud af, hvad det er. Nu har jeg prøvet alle de her af, og den, der ser mest rigtig ud, den er den her. Oj, det bliver altid sådan noget her. Ja. Så er vi bare i gang med 2 æbler. Så nu har jeg bare lige hoppet det her op i, så nu skal det bare røre rundt, det der æbleting skive. Halløj, jeg aner ikke, om jeg har gjort det rigtig godt, men det ser så flydende ud, det her. Det ligner meget pin, sådan. Ja. Sådan, ja. Så meget. Meget flydende. Så nu rydder jeg lige op, eller sætter det over i vasken, som jeg plejer at gøre. Og så hælder det op i muffinsene. Ja. Og min mor kommer hjem nu. Det tager virkelig lang tid, det her. Nu har jeg lige fået fyldt mælk op. Og der stod i den opskrift, det kunne blive til 14, men jeg får det kun til 8. Og jeg har lavet præcis, hvad der stod i opskriften, men... We don't know. Så nu skal det bare ind i ovnen, og så kan jeg måske give en update. Nå, de er færdige. Og de ser sådan her ud, nogle lunde-agtige. Og den ene, jeg har gjort det rigtigt, så vi ses i en anden video. Bye bye.